Så er der en herovre. Et til kill. Og så er der en til. Og så... Så er der så kun én tilbage nu. Velkommen til, der er kommet en kæmpe Ironman-opdatering i Fortnite. Du kan nu flyve rundt som Ironman, mens helt nye Mythic-støvler. Herudover har vi også fået Ironmans handsker, som kan skyde med laserting og lave den her Unibeam, som ser mega vildt ud. Ikke nok med det, at Stark Industries Rifle kommer tilbage igen, og vi har fået meget mere nyt, vi også kan tjekke ud. Så husk at smide i hele videoen, så du kan glip af alt det nye. Har du ikke abonneret nu, så skynd dig ned og tryk på abonner-knappen lige under videoen. Det er gratis og kunne være mega fedt. Husk at bruge koden til Item Shop, hvis du skal have nogle skins eller andre ting, det vil jeg sætte enormt meget stor pris på. Jeg har fået lavet et mega fedt autografkort, og hvis man bestiller mit merch for et af de helt nye kort med, hvor jeg skrev min autograf på, så jeg begynder at tjekke alt mit sindssygt fede merch ud på goldenjay.dk. Så nu skal jeg altså ned og tjekke alt det nye ud, og som I kan se har altså, jeg taget Iron Man på, og der er både kommet en ny rifle, der er kommet Iron Mans handsker og støvler, som er sindssygt fede. Dem glæder mig så meget til at vise jer. Og lad os se, vi har en god chest dernede, så har vi en til chest der, og der er faktisk også kommet en ny chest, den skal jeg også vise jer, så der er mange ting i dag, I kan gå glip af. Lad os se engang. Der har vi autoturretter, quicksilver, dual SMG, vi får kastet der healing her. Poppet vores big shield, og så er det bare ned i vandet her. Så for at lande, hvor der er dybt nok. Ind til chest. Der var flere splashes. Oh. Kører vi dobbelt dual SMG. Og faktisk så er der også kommet et nyt sted på kortet. Det skal jeg også ind og vise jer. Oh, yeah. Midt i spillet, der kommer Iron Man flyvende ned. Sådan kæmpe hoved, eller sådan en statsfakt af ham. Der har vi shockwaves dem sig med. Hvad har vi så her? Der er flere splashes. Jeg tror også, vi tager striker med, i stedet for bursten. Og ind til chest. Altså, der er mange af de der dual mikro SMG. Lad os ellers bare tage hen til The Ref, tænker jeg, sådan så vi kan få scanningsmedaljen. Og så er vi altså bare klar til, når Iron Man kommer flyvende ned. Det ser altså meget fedt ud. Så sidste chest. Der var desværre ikke noget, vi kunne bruge. Han kan altså en jetpack. Er vi heldige at få den i et normalt chest her? Sidste kick. Oh, jeg ved ikke, men jeg tager Flowbear med. Så er desværre ikke en jetpack til os. Så må vi undvære. Og medaljen den er altså ikke blevet taget nu. Det er rigtig godt. Men er der så nogen derude, der bare sidder og venter? Det kan altså godt tænkes. Men det håber jeg ikke. Nu er der skud nu. Så jeg tror nok, der er nogen. Jeg er i hvert fald blevet bygget derovre. Så prøv at tage zipline op. Der er også nogen, der fighter derovre. Og så skal jeg skynde mig at tage noget af det Emma ud. Hvad har vi her? Dem tager jeg. Hvor er du henne? Du sidder i hvert fald ikke her. Du står der. Så skal du også bare lasers. Der er en, der sidder og gemmer sig. Altså, det er der altid. I får splashet. Altså ret utroligt, folk de bare sidder og gemmer sig på den måde. Hvis de prøver at komme op en gang, så lader ikke så mange matcher tilbage. Det er virkelig ikke godt det her. Så ved der en, der sidder og gemmer sig derovre. Men heldigvis har vi fået heal op nu. Så det er da altid noget. Så mange NPC'er er der lige her. Der er fem, der kommer ind til mig. Jeg tror så stadig, der er en her. Yep, der er der også. Ham for 70. Der er ikke flere matcher tilbage. Og så... Perfekt, sindssygt, og du havde mange mats. Jeg tror så stadig, der er flere spillere her. Det er jeg rimelig sikker på i hvert fald. Lige heroppe. Men det er nok en NPC der her. Yep. Der står altså to NPC'er. Der er altså stadig en rigtig spiller her. Der er en lige hernede under. Yep. Jeg sidder og gemmer dig der. Au. Ja, jeg vandt fighten. Jeg skal jo skynde os helt igen. Der kommer en lyn med jetpack. Det er virkelig intens det her. Jeg skal mig få poppet noget flowberry. Han får 82. Ej, du snit. Så kan vi bare få poppet noget mere flowberry. Hvis jeg får lov til det. Hvad så? Nice. Lige få ladt min dual SMG. Han får 71. Ja, jeg fik der. Okay, og var det så alle sammen? Der er jetpack. Jeg ved det virkelig ikke, fordi... Hold op, der var mange fight der. Det er faktisk løgn. Det er bare den der Stark Industries ting, der kom ned der. Iron Man, så løg. Jeg troede, det var en, der kom flyvende med den. Det passer faktisk perfekt, det der. Overvej lidt at starte med sig derover i stedet for at tage medaljen med den. Ej, jeg burde nok tage medaljen. Det var synd at miste den, hvor jeg har jeg kæmpet så meget for den. Lad os lige droppe jer minis her. Så tager vi altså dobbelt dual SMG med derind, sådan så vi kan læse sig endnu hurtigere. Lad os lige få fundet Emma. Hun rundt herude. Måske indenfor. Der står du. Og så skulle du tage det brass brace igennem nu. Hvad så? Nice. Det gik sindssygt hurtigt. Så tager vi den der med igen. Og på den der, så tager vi bursten for nu. Så skal jeg altså prøve at gå hen og tjekke den der Iron Man ting ud, der kom flyvende ned. Og det er altså lige et nyt sted på kortet, hvor ja, den kan komme ned. Så hvis jeg lige prøver en gang at åbne mappet, så er der en herovre, der er en her, og så kan der være en ja, heroppe. Altså sådan, ja, flere forskellige steder. Og lad os prøve at komme ud og se på den. Så få hans ja, støvler og handsker. Vi skal også prøve at finde den der Stark Industries Rifle. Den har vi heller ikke fundet nu. Og den er altså bare sådan gigantisk, den her op. Ser ret fedt ud. Så lad os prøve at tjekke det. Yep. Så kan man altså gå ind her bagved, og så kan man gå herop til, holde en nede,
Og så får man altså både handskerne. Hvis jeg prøver at tage dem, så tager han støvler. Altså, de her handsker her, de kan autolokke på folk. Og der er den nye test, som jeg snakkede om. Den der herovre. Ja, snak industries test. Men så kan man... Jeg skyder med den her. Den låser fast til spillere. Så er der Unibeam. Det er den her. Og jeg tror, man kan skyde igennem væk med den, hvilket er rimelig sindssygt. Og så har vi selvfølgelig hans støvler her. Hvis jeg trykker, så launcher jeg op i luften. Og så kan man altså flyve rundt ligesom Iron Man. Og det ser altså sindssygt fedt ud. Så kan man nemt lige komme hurtigt rundt eller flygte fra nogen, hvis man er sindssygt stil. Man kan flyve i rimelig lang tid. Der er i hvert fald godt udsyn heroppe. Synes du ikke, jeg kan se nogen? Der er en bunker herovre. Og nu skal vi ned igen. Så det er bare sigt. Og havde der stået en der, så havde det gjort pænt ondt. Hvis de får taget det her kamera her, kan jeg godt bruge. Det hjælper i hvert fald lidt på vores liv. Så kommer vi starte op på fuld liv. Sådan der. Du kan godt lide, der er nogen hernede. Yep, der er der også. Det bliver altså ikke så sjovt for dig, fordi jeg har scanningsmedalje. Der er du ikke. Du ramt. Ramt igen. Det var dejligt nemt. Tak for det. Og så kan vi lige få taget det der pixel der. Så lige få poppet det. Jeg har faktisk 5.000 guld. Så jeg kan slet ikke tage det der guld der. Så tager vi flugger med igen. Og har vi lige noget andet spændende? Det tror jeg faktisk ikke, vi har. Åh nej, den er også blå. Kan jeg tage den der med? Den er lilla. Nu hvor vi kun har shotgun, fordi vi også har Iron Man's ting. Den bliver vi nødt til at have med. Så lad os bare komme op igen. Der er scannet med den. Der var ikke nogen, der blev scannet. Desværre. Og næste zone, hvor går den hen? Der er vi med den. Luder, den kommer. Lad os prøve at tage op til den. Eller vi kan jo sådan set bare flyve derop til. Så op i luften. Så kan vi bare vente på, den kommer. Den må gerne komme meget snart. Det ser altså ret fedt ud, man bare kan. Jeg flyver sådan rundt. Er der en Iron Man der? Prøv at gå ud af min. Sprug Unibeam. Nej, hvad så? Frem for 105. 41. Der kommer også lyn bagfra. Jeg gør sådan her. Ej, tæt på. 52. Det er så også rimelig godt ramt nu. Så tror lige, vi er lov til at sætte op her. Og så de skynder sig op på Loot Island. Og så ned igen på fladet. Perfekt. Så kan vi lige få prøvet noget Flowberry. Fordi selvom jeg fik ramt ham rimelig godt, så fik han også ramt mig lidt. Og han kommer nu. Jeg gør sådan her. Det kan jeg godt. Du er nødt til at dø, fordi du ikke kunne. Altså, nu har jeg skift hurtigt nok. Du har altså stak industries rifle. Der er en anden person, der kommer, kan jeg høre. Det er 30. 45. Ej, du kan ikke gøre noget. Og så skal jeg bruge den her unibeam. Ej, jeg missede. Det var endnu en kæld. Okay, hvad sker der lige? Jeg er da on fire. Og du havde den der medaljen. Du har den også i guld. Hvor vildt. Men først skal vi lige få healet op en gang. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg burde tage med i stedet for. Fordi den der skal jeg helt klart prøve med. Fordi nu har vi både brugt de der handsker der, og vi har også brugt de der, støvler. Men lad os prøve at tage den der med i stedet for handskerne. Så vi stadig har støvlerne, og kan jeg flyve rundt. Eller så skal vi droppe støvlerne, fordi altså jetpack har vi. Og den er stadig sindssygt god. Så jeg tror måske, vi dropper støvlerne. Så vi har altså både den her unibeam her, som kan låse faste ting. Og skyde den der kæmpe laser. Og så har vi altså den nye her, der altså stak industries rifle. Men den er de faktisk lavet om, så den er ny nu. Fordi før den var med i chapter 2 sæson 4, så var det headscan. Det vil sige, der hvor man sigtede, det var præcis hvor man ramte. Men nu når man skyder, så er det altså projektil, der skyder. Så man skal sigte en lille smule foran, ligesom med de andre våben. Hvis jeg ikke sigter ind, så skyder den hurtigt. Hvis jeg sigter ind, så skyder den langsomt. Og lad os se, hvad får vi her. Er der noget spændende? Der er en ny flowberry. Splashes, der er to stykker. Hvad ikke er med? Vi er også nede på, at der kun er seks andre tilbage. Vi har altså seks kills. Og der er ikke nogen medaljer på kortet. Der er en, der er droppet helt derude. Og det er den der usynlighedsmedalje. Så altså, hvor gemmer folk sig henne? Kan vi godt ned og skyde med den her stak industry rifle? Lad os prøve at tage launchpadden. Så bare tage ind mod næste zone. Så vi kan spotte nogen under os. Der har været bygget derovre. Jeg tror, der løber ind der. Det håber jeg lidt, der gør. Så er jeg bare klar med stak industry rifle nu. 53. Den skader altså sindssygt meget. Nice nok, så er vi fem andre tilbage. Der er ikke noget, jeg kan bruge. Jeg kan høre en. Så skal jeg skyde. Den er svær at ramme, når det ikke er helt skagen. Han får 36. Jeg skal altså op til dig. Du vil ikke fight mig, eller hvad? Og så... Ej, kom nu. Altså en, der bare ikke gider det der. Det forstår jeg virkelig ikke. Frem for 60. Hvor skal du hen, marker? Skal du op herovre? Kommer altså til at tage efter dig, når du har scannet. 53. Der døde du. Jeg tror bare, du skulle have vendt om og fejlet mig i stedet for. Der har du fået meget mere ud af. Og der er skud herovre. Lad os prøve at tjekke det ud. Op i banken, det kommer. Hun er også ind der. Og grib. Frem for 90. Så bruger vi den der. Det var et kill. Så der er en herovre. Et til kill. Så der er en til. Og så... Så der er så kun én tilbage nu. Det var tre meget hurtige kills. Og det så sindssygt ud. Og hvor er den sidste så henne? Jeg tror ikke, det er en, der lige kommer frem forløbig. Det kan være, at jeg har personen væk. Det ser altså meget tomt ud her om bagved. Så du burde komme den anden vej fra. Jeg kan bare overhovedet ikke se noget. Det er altså et meget godt spørgsmål. Jeg scannede, men ikke nogen, der blev ramt. Lad os prøve at tage den til jeg modsat herovre et sted. Det kan være, du... Nu bank måske. Du er i hvert fald god til at gemme dig. Så bare vente på medaljen for scannet igen. Igen, der scanner, men ikke nogen, der blev spottet. Så lad os prøve bare at hoppe den her vej her. Jeg vil ikke have, at du dør til stormen. Det må du da munden herovre. Det her er du.
Det er ikke engang løgn. Så hvis vi sætter den der, og så prøver at skyde igennem den. Lad os se. Men jeg tror godt, man kan. Jeg skal bare lige kunne ramme. Jeg skal bare lige vente i 10 sekunder mere. Så bare lige komme med i den næste zone. Kom så. Jeg skal nok hjælpe dig fri. Jeg er ikke der mere. Jeg er herovre. Kom så. Er det rigtigt? Så hvis jeg skyder hernede fra, så burde jeg kunne ramme dig. Okay, det kan godt være, man ikke gør det, så skal man stå tættere på. Det skal jeg ikke kunne sige. Og vi skal næsten, spærre dig ud. Det er simpelthen prøvet i forrige video. Altså, jeg kommer til at holde dig her. Dernede står du. Så du må virkelig bare hugge på den der. Jeg kan ikke sige det, men du dør altså nu. Hvis jeg bare lige går herfra, så kan vi emote lidt. Vi laver den der snor rundt. Og så kan vi lige stå og nyde det her til fyrkeri. Jeg håber, du dør. Okay, det gør du. Tænk, hvis jeg lige har været død der. På en anden plads, altså ikke gået. Så ja, det var altså den nye opdatering. Skriv ned i kommentar, hvad du synes om den. Husk at give videoen en kæmpe stor like, og ellers bare sige tusind tak, at du så med. Vi ses i næste video.